Ja, nu har jeg tænkt mig at optage det her på video, fordi jeg har en ven, som bliver ved med evigt altid at prædike om, at jeg har underbid, og jeg er træt, virkelig træt af at høre på det. Så jeg har sådan set tænkt mig at lave en prøve. Prøven hedder Underbordet. Følg med, og i øvrigt, hvis nu jeg går hen og har det der underbid, som han påstår hele tiden, så skal jeg bare sige en ting. Hvad var det nu? Jo, at det hedder ikke underbid, altså, det hedder mandibulært overbid, ikke? Fordi så skal det jo hedde noget, der lyder af noget. Altså, mandibulært overbid. Ja, men følg med. Ja. Nu gør jeg det fremledes. Jeg smutter under bordet, og jeg ved jo, altså, ja, jeg ved jo, at jeg tager fejl. Det er jo nemt at se. Når jeg nu går under bordet, så er der kun én måde at komme op på, nemlig at stige op. Men sidder jeg nu fast, hvad jeg er helt sikker på, at jeg ikke gør, så er der jo ikke noget at være ved det. Så har han vundet. Lad os se på det. Jeg kravler ned. Ja. Ja. Og jeg prøver at stige op nu. Ja.